Hej Facebook. Beliggenhed, indretning og energi er 3 faktorer, der ligesom beskriver det her hus rigtig godt. Vi har en beliggenhed lige midt i Liseborg, med Liseborg Center og boldbanerne på den ene side, den lukkede legeplads om på den modsatte side af huset. En indretning, som møder den moderne familie med 2 store børneværelser, et kontor og soveværelse. Og så selvfølgelig, som man kan se op på taget, fokus på energi. Solceller eftermonteret på huset efter den gamle ordning, det vil sige den mest økonomisk fornuftige løsning, man overhovedet kan møde. Boligen indeholder et stort centralt køkkenalrum, en forældreafdeling med soveværelse, badeværelse og kontor. Herudover 2 fine store værelser, en entré og et rummeligt bryggers. Til børneværelserne selvfølgelig også et separat badeværelse. Alrummet er det bærende element i huset, men med videre adgang til stuen giver det nogle fantastiske udnyttelsesmuligheder, og naturligvis for alrummet er der udgang til den store terrasse og den lukkede have. Søndag den 2. juli kl. 11, der holder Ny Bolig i Viborg åbent hus på det her dejlige hus på Lisborg Hegn nummer 5. Vi gør det på den gode gamle klassiske måde. Mød op uden tilmelding og bliv inspireret. Vi glæder os til at tage imod dig. Ja, jeg mente det faktisk, det der med legeplads. Det er et fantastisk lukket område, og har I børnene med den 2. juli, så er de velkommen til at benytte sig af både bolden, gyngerne og trampolin. Vi ses.